Det er fordi, jeg kan... Genialt, at du ikke bare... Nigga, kom nu, han løber jeg væk, har seriøst! Ting at tænke du på. Bliver ved med at fucking få ham til at vende op, mand! Altså, han løber... Nej, oh my god, tæm din fucking tart, mand! Nigga, jeg beder dig om, du luk røven, seriøst! Men fuck er det, der dør hele tiden, mand! Men det er, derfor skulle du, kan du sgu da godt få ham til at revive mig, mand!